Dette er en instruktionsvideo for øvelse 3 i kurset Fødevarekemi på Københavns Universitet. Titlen på denne øvelse er Lysinducerede oxidative ændringer i mælk og forsæbning af mælkefedt. Lys fremmer udvikling af off-flavor i mælk. Under lyspåvirkning omdannes riboflavin, altså vitamin B2, til lumiflavin og lumikrom. Energien, som riboflavin absorberer fra lys, kan derefter afgives igen, enten ved reaktion med molekylært oxygen til dannelse af singletoxygen type 2, eller ved reaktion direkte med et substrat type 1. I mælk er type 1 dominerende, og lumiflavin vil hurtigt reagere med fedt eller protein i mælken, som derved danner oxidationsprodukter, blandt andet off-flavors. Der er forskellige analysemetoder til at beskrive disse ændringer, og i denne øvelse vil vi se nærmere på 2 forskellige analyser. Først og fremmest vil vi bruge fluorescensspektroskopi til at kigge på nedbrydningen af riboflavin. Princippet er beskrevet i appendix i øvelsesvejledningen, og her beskrives og understreges vigtigheden af at bruge kyvetter med 4 blanke sider. En anden måde at detektere disse lysinducerede ændringer er ved at analysere oxidationsprodukter. I denne øvelse udføres T-bars-analyse, som kvantificerer mængden af lipidoxidationsprodukter. Dette gøres ved at tilsætte thiobarbityrsyre til vores prøver. Denne TBA-reagens reagerer med lipidoxidationsprodukter, angivet her som malondialdehyd. Reaktionsproduktet er rødt og kan måles på spektrofotometeret ved 532 nanometer. Herudover skal vi også lære at karakterisere fedtstoffer, og det gør vi ved at beregne forsæbningstallet for 2 forskellige fedtstoffer, nemlig smør eller olie. Forsæbningstallet siger noget om middelmolekylevægten, altså information om, hvor lange fedtsyrekæderne er. Forsæbningstallet er altså defineret som det antal milligram kaliumhydroxid, der skal til at forsæbe 1 gram fedt. Kaliumhydroxid tilsættes i overskud, og ikke reageret mængde bestemmes ved titrering med saltsyre. Formålet med denne øvelse er altså at anvende fluorescensspektroskopi til at undersøge indflydelsen af UV-lys på nedbrydning af riboflavin i letmælk, at måle de lysinducerede oxidative ændringer, lipidoxidation ved hjælp af T-bars-metoden, at undersøge sammensætningen af mælkefedt ved forsæbning. I forbindelse med udførelsen af øvelsen er der nogle vigtige sikkerhedshensyn at tage. Til denne øvelse skal I bruge nogle lyskasser, der er monteret med UVC-lys, så derfor skal I huske at slukke lyset, når lågen åbnes, bære sikkerhedsbriller med mærket UVX, eventuelt beskytte hænder med bomuldshandsker. I laboratoriet skal der bæres kittel og briller under hele øvelsen. I skal arbejde med 5 molær saltsyre og 2 molær eddikesyre, som pipetteres under udsug. Ved centrifugering skal I sørge for at få prøverne placeret, således at centrifugen er i balance. Få hjælp af laboranterne til at starte centrifugerne. Øvelsen består af 4 dele, og det er derfor vigtigt, at tiden disponeres fornuftigt. De 4 dele er del 1, belysning af mælk, del 2, bestemmelse af lipidoxidation i mælk ved T-bars-metoden, del 3, kvantitativ bestemmelse af riboflavin i mælk, og del 4, forsæbning af smør og rapsolie. Men lad os nu se nærmere på, hvordan de 4 dele udføres. Del 1. Belysning af mælk. Først overfører vi mælken til petriskålene. Mælken afmåles i måleglas først og overføres herefter til petriskålene. Der er på forhånd lavet 7 papkort med tiderne 0, 15, 30, 45, 60 og 75 minutter. De bruges til at overdække mælken i lysskabet, når den angivne tid er gået. Så skal petriskålene placeres i lysskabet. Placer dem forsigtigt og uden at spilde. Inden lyset tændes, overdækkes første petriskål med papkortet 0 minutter. Herefter lukkes skabet, lyset tændes og tiden startes. Efter 15 minutter slukkes lyset kortvarigt, mens papkort med tiden 15 minutter lægges over næste petriskål. Herefter gentages dette til de resterende tider. Del 2. T-bars analyse.
De belyste mælkeprøver afpipeteres til prøverør. Husk at blande mælken først forsigtigt ved at fylde og tømme pipetten et par gange før udtag. Til denne analyse laves der dobbeltbestemmelse, det vil sige 2 prøverør fyldes for hver mælkeprøve. Herefter skal proteinerne fældes, og det gøres ved at tilsætte først saltsyre til hvert prøverør. Og herefter tilsættes etanol. Når begge reagenser er tilsat, blandes prøverne godt, og de overføres til centrifugen. Efter centrifugering udtages supernatant, og TBA-reagens tilsættes. Når supernatanten overføres, så vær forsigtig kun at tage væsken op og ikke de udfældede proteiner. Og herefter tilføres så TBA-reagens til hver prøverør. Prøverne overføres til vandbad, hvor de varmebehandles i 30 minutter. Vandet er meget varmt, så pas på ikke at brænde jer. Efter varmebehandlingen sættes prøverne i isbad, hvor de afkøles til stuetemperatur. Når prøverne er afkølet, overføres de til kyvetter. Overføres forsigtigt fra hver prøverør over til kyvetten. Herefter skal spektrofotometeret nulstilles ved 532 nanometer med vand. Husk at placere kyvetten rigtigt i forhold til lysvejen ned i spektrofotometeret, og tryk på 0 for at nulstille. Blankprøven tages op, og hver prøve måles nu i spektrofotometeret. Aflæs værdien og noter den i skemaet. Dette gentages ved indstilling på 600 nanometer. Del 3. Riboflavin-analyse. De belyste mælkeprøver afpipeteres. Denne gang er det kun en enkelt bestemmelse. Tilsættes eddikesyre, og rørene vendes forsigtigt for at blande. Så tilsætter vi natriumacetat, og derefter bliver prøverne centrifugeret. Der fremstilles en standardrække af riboflavin. Standarderne blandes direkte i fluorescenskyvetter, som er specielle, at de har 4 blanke sider. Standardrækken fremstilles fra en stammeopløsning af riboflavin. Husk at beregne mængderne, før I går i gang med øvelsen. Først tilsæt de beregnede mængder vand til hver kyvette, og herefter de beregnede mængder riboflavin stammeopløsning. Husk at blande godt med en rørpind efterfølgende. Prøverne fortyndes direkte i kyvetterne. Først tilsætter vi vand, og dernæst supernatanten fra de centrifugerede prøver.
Standarder og prøver måles på fluorescensspektrofotometer. Først placeres kyvetten i holderen på apparatet. Pas på ikke at røre på siden af kyvetterne, da snavs og fedt vil forstyrre målingen. Klik på det grønne lys for at starte målingen. Og find bølgelængden og intensitet for maksimum ved hjælp af cursoren. Del 4. Forsæbning af smør og rapsolie. Fedtet afvejes direkte ned i en rundkolbe. Husk at tarere vægten før afvejning. Tilsæt kaliumhydroxid og pimpsten. Det er vigtigt, at vi kender den præcise mængde kaliumhydroxid tilsæt, så afmål nøjagtigt i måleglasset. Derefter tilsættes et par få pimpsten for at undgå stødkogning. Prøven sættes på tilbagesvaleren med en klemme og placeres i varmekappen, som tændes. Når opløsningen har kogt i 15 minutter, renses tilbagesvaleren med vand for oven. Kolben tages af tilbagesvaleren, og den afkøles til stuetemperatur, hvorefter phenolphthalein-indikator tilsættes. Herefter titreres prøven med saltsyre, til den lyserøde farve forsvinder. Mængden af saltsyre noteres. Nu har vi set, hvordan de 4 dele af øvelsen de udføres. Og for at optimere arbejdet og udnytte tiden bedst muligt, er det en god idé at udarbejde et flowdiagram over øvelsens dele, inden man går i gang. Tiden kunne eksempelvis udnyttes ved først at sætte mælkeprøverne over. De skal stå i 75 minutter totalt. Imens skal standardrækken til riboflavin-analysen i del 3 fremstilles, og forsæbningen kan også igangsættes. Når belysningen er færdig, kan tibars-analysen igangsættes, og mens prøverne varmebehandles, kan mælkeprøven til riboflavin-analysen udfældes, og standarder og prøver kan måles. Herefter kan man færdiggøre tibars-analysen ved at måle prøverne, og til slut kan vi titrere kaliumhydroxid til bestemmelse af forsæbningstallet. På den måde opnår vi den bedst mulige udnyttelse af tiden til vores øvelse. Husk, at der til del 3 hører en prelabøvelse. I skal fremstille en standardkurve med koncentrationer i området 0,5 mg per liter til 0,1 mg per liter til et volumen på 2,5 ml. Standardkurven fremstilles ud fra en stamopløsning af riboflavin, der har en koncentration på 1 mg per liter. Lav eventuelt standard 1 være den højeste koncentration på 0,5 mg per liter og standard 5 den laveste. Så gælder det for jer om at lave punkter herimellem og beregne fortyndingerne samt volumener af stamopløsning af vand, så koncentrationerne passer. Til udregning kan denne formel eventuelt bruges. Formlen angiver, at startkoncentration gange startvolumen er lig koncentrationen efter fortynding gange volumenet efter fortynding. Husk at besvare spørgeskemaet vedrørende brug af instruktionsvideo, som udleveres i laboratoriet, når øvelse 3 er udført. God fornøjelse med øvelse 3.